Nej, tag lige sammen. Så blæser det. Hvor er det frår? Vi har lavet en blæser. Det vil jeg da blæse på. Prøv lige starten. Du skal af. Den sad lige på dødens rand. Ja, det er sådan typisk cirka sin første lovseksperiment. Det virker Gud ja, den kunne lette lidt. Ikke før. Prøv! Kan den ikke. Kan den ikke? Hej, nu hent lige den anden af de der propper der. Hent lige den anden af de der propper der. Den anden her. Oj. Åh, du er stærk, når de humper, hva'? Øj, den vibrerer her meget. Ja, det sagde jeg. Bedre på, at du lige har sat den selv. Yes! Er I klar? I skal have ryddet op. Nej. Nej, I skal rydde op.